Jeg hedder Mads. Nu vil jeg vise dig en ulykke. Hvor sjov du var. Og jeg lavede de her selv. Og min far hjalp mig med at bygge banen. Men resten har jeg bygget selv. Er jeg ikke bare god, hva'? For nu siger man, at man skal møde en sjov bane med denne her. Men jeg skal lige have sat den rigtigt først. Det er så sejt, du var. Så skal jeg lige også have bygget banen helt perfekt. Se lige min valse. Jeg er fuld af Lego, hva'? Så man siger, at det er en tur, hva'? Men nu vil jeg gøre det igen.